Når jeg fortæller folk, at jeg har været socialrådgiver i næsten 30 år, så kan jeg nærmest se på dem, at de tænker, at det lyder fandme kedeligt. Og det er tydeligt, de har et billede af, at jeg har siddet og været skrankepave på en eller anden kommune i de her 30 år. Men virkeligheden er lidt anderledes. De sidste 17 år har jeg for eksempel været ansat i forsvaret, hvor jeg har arbejdet med soldater, der skulle udsendes til krig, og med veteraner, der er blevet både fysisk og psykisk såret i krig, og jeg har støttet deres familier omkring de situationer, der har været opstået. Jeg har mødt de mest seje personligheder, og jeg har støttet dem, når de har haft brug for en sparringspartner til at komme tilbage til at leve et almindeligt liv. De danske soldater og deres pårørende har min allerdybeste respekt. De er så seje. Jeg har arbejdet på forskellige hospitaler med kroniske syge og døende, og jeg har støttet dem og deres familier til at få det bedste ud af den sidste del af deres liv. Og jeg har oplevet, hvordan livet kan ændre sig på et splitsekund. På godt og på ondt. Jeg har haft fornøjelsen af at arbejde med unge mennesker, der levede livet virkelig på kanten, og jeg har fået lov til at se, hvordan deres verden så ud, og se dem udvikle sig til noget meget bedre og større. Og tilbage som nyuddannet socialrådgiver arbejdede jeg med bosniske flygtninge, der efter den mest bestialske krig havde siddet og gloet i vores danske flygtningelejre i op til 6 år, uden at måtte foretage sig noget. Der var nogle skæbner, der var fuldstændig vanvittige. Og alligevel fik jeg lov til at følge med i, hvordan det lykkedes dem at rejse sig og skabe et godt liv for dem selv og deres familier. Jeg er både beæret og ydmyg over, at folk har valgt at dele deres historie med mig, deres dybeste hemmeligheder. Og jeg er til evighed begejstret for at se mennesker rejse sig igen og igen og igen. Jeg er både beæret og stolt af at have fået lov til at være med til at støtte mennesker til at finde den styrke, de havde glemt, de havde. Så nej, mit arbejde har aldrig handlet om blanketter og paragrafer. Det har handlet om mennesker. Hvad med dig? Arbejder du også i et fag, som folk har fuldstændig misforstået? Smid mig en kommentar. Jeg er nysgerrig.